Ohøj. Og hej til Kian. Ej, tak for abonnementet, Kian. Hvor er du god, altså. Tusind tak. Og du fik first og alt muligt, altså. Sådan. Og hej til FIFA-kongen. Du nåede det, FIFA-kongen. Sådan. Og hej til Pylleveps. Er du på arbejde, Pylleveps? Og jeg sætter dig bare lige en båd i gang, så. Og tusind tak, FIFA-kongen. Tusind tak. Og man altså. Og det ser vist super fint ud der. Sådan. Jamen, halløjsa, Pylleveps. Er du på arbejde? Og du skal snart på arbejde. Ah, det må du lige gøre efter streamen. Det går i hvert fald super fint for mig, altså vi var i sejlskole i går, og det gik super, super fint. Og hej til Simse, jamen altså, hej Simse. Ja, vi er sådan set kommet Danmark rundt nu. Nå, her er lyden lav. Måske lidt bedre nu. Og Kian har bare fri i dag, altså. Ja, Simse, det er meget snart, at vi ligesom skal beslutte os for, om vi skal sejle ind igennem Kielerkanalen og så tilbage i Danmark rundt. Ja, nu kan du høre min stemme. Ja, men altså. Man kan sige, Simpson, når du kommer med ombord, så er det måske sjovere at give informationer om Danmark. Ej, du er ikke fra Danmark, fire gange. Og hej til Stump med det fine hår. Men kom endelig med jeres meninger. Jeg vil super gerne høre, hvad I synes, at vi skal gøre nu, hvor vi sådan set er nået Danmark rundt. Har du også fået nyt hår? Ring når jeg når til Istanbul. Ja. Lige for at supplere Simser op, så skal man altid ringe, når man kommer til Istanbul. Og Horsens, ja. Det er meget vigtigt, det er meget vigtigt. Ellers så kan man ikke vide, hvornår at, man har duppet nok. Sådan, Pylleveps. Så en fin stjerne, du fandt dig der med 50 guld i. Sådan. Ja, så flot.
Ja, det kan jeg godt forstå, Billy Webs. Det er mange, der var mange hop, der skulle til. Åh. Vi angriber Billy Webs. Er der et billede på Discord måske? Er det det? Ja. Vi ser, hvad FIFA-kongen sender. Kommer der sådan, FIFA-kongen. Og du vil få dig et lækkert skæg. Det er jeg bare glad for, altså. Så kan du sidde der lidt med din kaffe. På streamen, kan du. Med kaffe i. Hvordan går det med dine følgermål, FIFA-kongen? Sådan, sådan altså. Jeg siger det lige igen. FIFA-kongen har nogle challenges til ham selv. Blandt andet har han lavet sådan noget Ice Bucket Challenge. Når han når nogle følgermål. Så hvis I gerne vil have, at FIFA-kongen han torturerer sig selv, så gå ind og smid ham et follow. Jeg mener, det var 125 følgere, og så vil han lade sin kæreste klæde ham ud som en pige. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Ja, ja, det er spændende, Pyllewebs. Jeg tror nok, jeg ved ikke, hvor lang tid sådan nogle ligger på Discorden, sådan nogle klip der, men der tror nok, der stadig ligger et klip på Discorden af FIFA-kongen, der hælder isvand ud over sig selv. Tusind tak, Pyllewebs, så det er jeg sikker på, at FIFA-kongen han også, han også synes og siger tak for. Ja, lige præcis. Og det FIFA-kongen ellers laver, når han ikke lige torturerer sig selv, det er, at han spiller gamle klassiske PlayStation-netspil. Og det er sådan noget, jeg rigtig godt kan lide, så... Så når jeg har tid, så kigger jeg lige ind, hvad FIFA-kongen laver. Jeg så ham og kæresten spille noget Tekken 3 på et tidspunkt. Det var rigtig hyggeligt. Nå, hun er blevet god til at tæve dig i Tekken. Jeg tror, du mener Dual Pyllewebs. Og tæt på Pyllewebs. Og den var også næsten rigtig FIFA-kongen.
Men det er et godt spørgsmål. Hvordan har I det alle sammen? Og sådan, Kian. Godt at høre, Simse. Godt at høre. Så er der nede at have en af de der berømte is, du snakker om. Jamen, det kan også noget, altså. Bål, det kan noget. Var det så bål og bajer her? Eller var det bare bålhygge? Så er der duel til kæren. Kæren, hvis du kommer forbi på et tidspunkt i dag, så tror jeg, vi er rigtig mange, der gerne vil se en update på bådanden og på bådandens søsters babyer. Ja, kæren sover. Ah, der var han. Og du drikker slet ikke, Simse. Nej, okay. Det er nok også bare mig, så når der er bål, så er det fandme svært ikke at drikke en øl til, altså. Det er så hyggeligt, når der er bål. Okay, den vil simpelthen ikke er, at du skrev nakker. Ja, den tillader jeg lige. Men nogle gange det filter det altså. Sådan, Simse. Sådan, det lyder rigtig hyggeligt. Ja. Ah, tæt på, Pylle. Tæt på. Jeg vil ikke godt forstå, Simse. Det er også sådan lige på grænsen til at være tidlig nok med sådan en rigtig bålfest. Ja. Ah, det kommer, Pylle. Det kommer. Så det lyder nemt nok, Simse. Det gør det altså. Har kraverne spist de små babyer? Jamen altså. Så skal jeg vel gætte på, at Pyllevips er super glad nu. Simse, det kan godt være, at du måske ikke, du ikke har fulgt med lige der, men det er fordi, at Kæren han har givet båden, os alle sammen, en bådand. Og det er en vaskeægte levende and, der bor hjemme ved kæren. Og både andens søster fik så babyer forleden dag, og de babyer er så blevet spist af kraver, åbenbart. Det er bare helt i orden, Fifekongen, så må du have en dejlig weekend, hvis ikke du når tilbage. Og der er en stjerne. Og ja. Et grædende løg, Kian, det er meget passende. Det var ærgerligt. Det var ærgerligt. Ja, så skal du så passe på kraverne, Simse. Eller dine forældre skal passe på kraverne. Ja. Ja, kaffe er en god ting. Nej, det passer godt på kyllingerne. Men det tror jeg sådan set også, Kian, han gør. Jeg tror faktisk, Kian, han er lidt af en ekspert i at passe på. Jeg ved ikke, om det hedder en andekylling, eller det ved jeg ikke, en andebaby. Yes, det gør vi, Fifekongen. Det gør vi. Åh, jeg er en ælling. Det hedder en ælling, mand.
Flot, flot det der. Det er flot det der. Jeg kan glemme ordet ælling. Men i hvert fald, ællingerne er så meget blevet spist, og det er vi selvfølgelig rigtig ked af. Jeg tænker, at Pylleveps får lige 5% ansvar der. Men jeg har da bestemt på fornemmelsen, at både Anden og de andre ender hjemme ved Kæren, de bliver behandlet helt vildt godt, altså. Så ja, det er nok noget uheldigt noget, at der har været de graver der. De var nu ellers søde, de ællinger, du sendte billeder af der, Kæren. Det synes jeg også, du skal, Simse. Vi vil altid gerne have nogle fine billeder af, hvad folk de laver, altså. Ja, sådan er det vel, Kian. Sådan er det vel. Men man vil næsten hellere have, at det er musvågen, end det er kraven, ikke? En eller anden årsag, fordi den er alligevel lidt cool. Sådan. Jamen, det gør vi da bare lige, Simse. Det kigger vi da bare lige på. Det er fandme et fedt billede der, synes jeg. Ja. Åh, men altså. Nu bliver Kæren inspireret. Ja, okay. Og to høns, altså. Sådan. Godt fanget, Kæren. Ja, der var du lidt for sent der, Pylleveps.
Og hvad så, Pyllevips? Har du også lyst til at æde, hvad du ser på, på Sims' billede? Og duel til Kæren. Og held og lykke til Stump. Jamen, hej til Stump, altså. Cheese for everyone! Wait, scratch that. Cheese for no one. Og tak for den, Kian. Så blev der fundet en bomberegn. Held og lykke til Pyllevips. Hvad har du efterhånden af guld? Ja, ja, sådan er det, Pylle. Ja. Sådan. Er det dyrt at lege med Kæren? Ja, sådan er det. Jeg kan være god ved Kæren. Det er ham, der har både anden og alle de andre grillænder. Ja, det er hyggeligt. Det er hyggeligt. En pyle, altså. Det kan være god. Prøv at tænke på, at de små babyer, der lige er blevet spist, altså. Af kraverne. Så må du sende en ny duel, den anden vej, Pylle. Det bliver du nødt til. Det er Pylles råd. Lev livet på kanten. Så blev der fundet to nye stjerner. Så er der to chancer mere.
Og ja, den lille kasse er stadigvæk deroppe, Kian. Den er bare usynlig. Åh ja, altså jeg kan ikke gøre noget ved det, Pille. Ah, tusind tak til Pylleveps. Tusind tak, Pille. Sådan. Så jeg har indstillet de der reklamer, så de kommer så sjældent, som man kan indstille det til. Så det er sådan, det bliver. Men ja, jeg synes også selv, det er skide irriterende, altså. Jeg ønsker, at jeg kunne slå det helt fra. Men det er en Twitch-ting. Jamen, det er jo rigtigt. Det er rigtigt. Men ja, det er bare mig, der er... jeg prøver på at gøre det sådan en fælles ting, vi laver, så selvom jeg bliver super, super glad, når folk de laver abonnement, så synes jeg bare ikke, at det er noget, man skal føle sig tvunget til. Det er også derfor, jeg har sat sådan, ja, bavian. Det er også derfor, jeg har sat de der små figurer nede i bunden, så hvis man har abonnement, så kan man få ting til den. Som for eksempel stå et par hår til sin lille mand. Og det er egentlig mest bare fordi, at jeg synes, at dem, der har et abonnement, de skal have en eller anden ting, som dem, der ikke har abonnement, de kan få. Men selvfølgelig, Twitch vil selvfølgelig super gerne have, at det hele handler om abonnementer og bits og alt muligt andet. Ja, held og lykke, Pille. Ja, her er den løste rasende. Og godt lavet, Pille. Nej, der var der kun den ene besked, hvor du havde skrevet nakke, som den ikke ville være med til at pille. Og min mod, Pille, hallo. Jeg har en mod på min kanal, og det er Emil. Og han er den dårligste mod ever. Men det er min mod. Nå, ja, det, jeg har ingen idé, Pyllewebs, det, okay, jeg gør ingenting, jeg ser det ikke. Måske, du skal prøve at trykke 5 eller genstart streamen, det bud, jeg aner det ikke. Jamen, Kieran er så sød, altså. Det er han. Nej, det er noget med gold, give, navnet, beløb, tror jeg nok. Ja, det hjælper at genstarte, eller hvad? Genstarte streamen, eller hvad, Pille?
Jo jo, Kieran har jo bare planlagt at tæske alle pengene tilbage ud af dig, altså. Ja, han er rigeligt. Sig det så. Jeg tror, at du kan fremtvinge det, Pyle, ved at skrive gold, og så navnet Gold Kieran. Så tror jeg, den fortæller, hvor mange guld Kieran har. Sådan, Pylle. Yes, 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 yes. Sådan. Og så kan du jo også få en eller anden dims. Der er jo tusindvis af ting, man kan købe til sin lille avatar der nede på den. Nå, så kan du se, om du kan rippe Kieran for alt. Jeg skal lige huske, at Kieran, han lige skal have råd til toastbrød til anden. Ja, bavian. Er du pølleveps? Hvornår skal du streame igen, Pølle? Når du får tid. Nå, men altså. Puha, Pøllevips. Tillykke, tillykke. Så kan du få dig en sjov hat eller et eller andet. Hvor er I søde. Jeg synes, vi skal tage en skål. Ja, jamen det, ja, det ved jeg. Du har tænkt dig at tage på arbejde og slet ikke hygge med båd. Er du lige ude at ose? Er du ikke hjemme? Går du rundt og ser båd ude i indkøbscenter? Men så, Pylle, så skylder jeg jo sådan set, at du kommer med på listen herover. Jeg skal lige have fat i Art by Plato og sige til ham, at vi skal have Pyllevips på båden. Lige har gaffatapet en sædel på, hvor der står Pyllevips.
og en stjerne. Nå, så har du nok ikke hørt, at jeg har siddet og talt til dig, Pylle. Velkommen tilbage. Bare fortælle dig, at jeg skal have fat i min kunstner Art by Plato. Og så skal vi have gaffatapet en seddel mere på, hvor der står Pyllevips. Er det nu din mor igen, Kian? Ja, jeg kan ikke lige love dig, hvornår der bliver Pyllevips, men nu har du fået sådan et first der, som jo er noget, man kun 10 mennesker kan få. Og det er de 10 første, der køber abonnement. Så selvfølgelig, så skal man have en honorable mention. Og så bliver du kaldt på arbejde alligevel, eller hvad, Kian? På din fridag. Så ja, Pylle, så skal vi lige have på noget en post-it og noget gaffer frem. Jeg har skrevet Pyllevips. Så kan du også smage lidt af det ost, vi har liggende op på båden her, Pylle. De tager ikke Kærens fridag fra ham. Han skal hygge på både og noget med ender. Men altså, Pyllevips er blevet til Beth Smith. Sådan. Når man køber de der skins der, så kan man ikke få sjove ting til den. Så kan man ikke få sjove hår eller et eller andet, ligesom stumpar. Det er kun, når man er den lille anden mand, at man kan få sjove hatte og lyssværere, hvad folk ellers har fundet, altså. Emil har en banan, ved jeg. Ja, det er da en plan i hvert fald. Det er en plan i hvert fald, Pylle. Det er med at stjæle guld for de andre. Og sådan. Godt fanget. Og der er jo et par enkelte stjerner engang imellem Pylle med 100 guld i. Held og lykke med den, Pyllevips.
lige lege high roller en gang. Og hej til Gry. Velkommen ombord. Det er bare sådan, man gør, Pille. Ja. Og her Gry, det der sker er, at jeg synes selv, at det var for lang tid med 4 timer. Og så begyndte alle jer dejlige seere at sende mig alle mulige billeder af, hvordan I hyggede rundt i haven og nød det gode vejr. Og så sad jeg herinde indenfor, og så synes jeg faktisk, det var lidt trist. Og så besluttede jeg mig for, at mens det er så godt vejr her, så sætter vi det simpelthen tiden lidt ned. Vi kan altid gå over. Der er ikke nogen, der siger, at man skal stoppe klokken 1. Og så har jeg bare vanvittigt mange ting lige for tiden, jeg skal, så ja. Så tager vi sådan nogle 2 timer streams. Jeg tror, det rigtige vil være at sætte den på 3, men det er simpelthen for godt vejr, altså. Der er så mange fine ting, jeg gerne vil lave udenfor. Der er en anden på Discord. Det er næsten ærgerligt at flytte Simpsons billede, men nu gør vi det. Og der er kommet 3 billeder. Vi starter lige fra en ende af. Amen altså. Nå, jamen det er også super fint. Så skal der være lidt andet super hyggeligt. Det er der bare glad for, Gry. Jeg er super glad for, hvis du skal et eller andet fedt. Og der har vi så både anden. Sådan. Se den fine anden. Og se vejret. Se vejret. Det er lige præcis det, jeg mener. Altså, se hvor lækkert vejret er. Det er jeg glad for, Gry. Vi tager lige næste billede. Nej, hvor er den fin. Nej, hvor er den fin. Jeg kan næsten se på den, at den tænker, hvor er mit brød henne, kæren? Jeg håber ved det sidste billede. Sådan. Ej, en fin anden. Er det så den søster over bagved, eller er det bare en tilfældig anden, eller? Den spore, sådan. Sådan altså. Den er ikke lige så heldig, selvfølgelig. Men du kan da fortælle, hvad det så er, du skal, Gry. Jeg synes, det ligner, at den lige spørger, om den lige må få et lille stykke toastbrød. Sådan der altså. Lille lækkeri. Og velkommen tilbage til FIFA-kongen. Du er godt nok hurtig, FIFA-kongen. Jeg tror næsten, du løber for at komme tilbage til båden. Nej, men den store nyhed er vel egentlig bare, at vi har fået billeder af både anden. Det er lækkert vejr, lækker både anden.
Og Gry har lagt et billede op på Discord. Lad os se, hvad det er for noget. Jeg skifter nok tilbage til både anden bagefter, men vi ser. Når du kommer hjem, skal du have en stor kop chokoladekaffe. Du skal have næsten en liter. Vi kigger. Sådan. Ja, piffekongen. Det er det, der kan ske. Pyttevæbs er simpelthen blevet lysåret. Ser der lækkert ud, Gry. Ser der super lækkert ud. Så nu bliver båden simpelthen overfyldt med lækker brød. Det kunne være fedt, hvis du kunne lære at kæle med den, Kian. Det kunne være super, super fedt, hvis den til sidst gad at komme hen i din hånd eller et eller andet. Det kunne være super fedt, altså. Og godt fanget, pyllevæbs. Og Kian har sendt et nyt billede. Om det er måske en mæt bådeand, vi skal se nu. Sådan. Ja, det synes jeg også, Gry. Det synes jeg også. Carfotino der. Det er super lækkert, altså. Og man kan bare se, at Kian han har givet bådeanden brødet, altså. Så er de andre kommer og spiser det, men det ligger lige foran både anden. Den mest omtalte og forkælede anden i Danmark lige nu. Sådan. Det synes jeg da også, du skal, FIFA-kongen. Det synes jeg da er en god idé. Bestemt. Det er fedt, Kian, altså. Jeg tror, den nyder det, den anden der. Nej, hvor er det fint. Det lyder da også bare super hyggeligt, Gry. Det synes jeg da også, du skal, altså. Ud og nyde terrassen lidt. God idé. Ja, det tror jeg godt på, FIFA. Det tror jeg godt på. Det er helt i orden, Gry. Så må du have en god ferie. Jamen, du må altid gerne gå ned på båden og smøre nogle mader til alle. Pas på med pyllevæbs. Og vær lidt aggressiv, når det kommer til mad.
nu bliver jeg nødt til at kravle ned i båden og tisse, så jeg skal udnævne en kaptajn, og hvem skal være kaptajnen den her gang her? Skal vi lade det være Byllevebs? Altså, så FIFA-kongen vogter madkammeret, køleskabet i båden, mens Byllevebs er kaptajnen. Det må være planen. Ja, det er tæt på. Men nu er det altså din tur i dag, Pyllevæbs. Vi er... ja, lige præcis, Kian. Jeg er tilbage lige om straks.
Så er jeg tilbage igen, og jeg håber, Pylle har passet rigtig godt på jer. Og skål! Det er et godt spørgsmål, FIFA. Det var jo dig, der skulle passe på vores køleskab. Og hvad har I andre at skåle med? Har du stadig kaffe, FIFA-gangen? Du har desværre spist det hele. Så kommer du sgu nok op og skændes lidt med Pylle, altså. Jamen, det er også fornuftigt, det er også fornuftigt. Jeg drikker jo også vanvittigt meget saftevand hele tiden. Jeg prøver på at få de der 5 liter vand ind om dagen, altså. Eller ja, saftevand. Ja, du drikker vand sammen med både anden. Hvor lang tid går der så for, at både anden den får æg? Jamen altså, sådan. Men den søster kunne godt få æg nu. Ja, jeg ved jo ikke noget med ender, altså. Det gør jeg altså ikke. Ja, sådan, Kian. Sådan. Ah, okay. Det giver mening, Kian. Sådan, altså. Ja. Ja. Pylle vil vi gerne spise den hele tiden, og jeg ved, at Kian han har nok ender til, at han tit griller en anden. Ja, eller to, ja. Og det smager jo også fantastisk, så der er ikke nogen grund til, at man kun spiser det til jul, FIFA-kongen. Man kan spise af den hele tiden. Jeg kunne faktisk meget nemt forestille mig, jeg har ikke prøvet det, men jeg kunne meget nemt forestille mig, at det var vildt lækkert, sådan en lækker dag som i dag, og så spise noget grillet af den. jeg tror ikke, at Kieran han vil sende en anden, men jeg tror, at hvis man spørger Kieran rigtig pænt, så må man gerne købe en anden. Man kan spise.
Ja, vil du have den død eller levende? Jamen altså. Jeg tror, den smager bedst død. Men hvis du hellere vil have en kæleand, så skal den selvfølgelig være levende. Nu så vent lidt, pipekongen. Det synes jeg også, du skal. Så hvis du vil have en kæleand, så tror jeg ikke, du behøver at vente et år. Så skal du bare håbe på, at den der, at ællingerne ikke bliver spist igen. Men ja, det vil jeg da ikke, det vil jeg da ikke klage over at få opkaldt den anden efter mig, altså. Jeg ved ikke, hvor tam man kan gøre en anden, men man kan vel forsøge i hvert fald. Okay, så du kan godt blive rigtig gode venner med en anden. Det kræver bare nok toastbrød. Vildt nok, Kian. Vildt nok, altså. Jamen, det håber vi så på, at både anden, den bliver lige så tam som en hund. Nå, det håber vi ikke på. Nå, okay. Ja, det er ret nok. Det er ret nok, vi bekommer. Men det kan man heller ikke. Jeg kommer altid til at lave en eller anden form for ballade, altså. Det gør jeg altså. Bare se på båden her. Alle de andre inde i spillet, de har malet deres både med fine fartstriber og alt muligt andet. Jeg har sat gaffatape på. Med navne.
Er der hul i båden? Eller bålet? Man kan godt stege en anden på et bål, I guess. Og held og lykke til Stump. Og der er din bror køber en fiskekutter, Kian, eller hvad? Er det en vittighed, eller bliver jeg rigtig misundelig nu? Du har købt en. Så må du lige sende billeder på et tidspunkt. Af hvad det er for noget. Min eneste klage vil jo selvfølgelig være, at den har jo nok ikke nogen sejl. Og held og lykke til FIFA-kongen. Og sådan. Ej, desværre ikke, desværre ikke. Men alt muligt skal jeg da vide, FIFA-kongen. Hvad for en havn skal I være i, og skal have billeder og se og høre alt muligt spændende om den båd der. Ja, det kan jeg godt lade sig gøre en gang imellem, FIFA-kongen. Og det betyder jo også, Kian, at du ikke har så langt til en havn, at du ikke kan tage ned og vinke på en havn i hvert fald. Når jeg en dag får en båd, så vil jeg jo super gerne have nogle destinationer. Og det kunne da være mega fedt, altså. Det kunne da være mega fedt at sejle hen og se Kians båd. Okay, så det er ikke den nyeste fiskegutter, kan man sige. Men sådan noget kan opgraderes jo. Sådan noget kan jo totalt opgraderes, lige hvad man vil have nærmest. Ja, bestemt, bestemt altså. Bestemt. Ah. Desværre, FIFA-kongen. Jeg sparer jo alt, hvad jeg kan for at få råd til min egen båd, altså. Virkelig, virkelig alt, hvad jeg kan. Altså, jeg er nu oppe på 25.000, så det er okay. Ja, babian. Men jeg har der noget sejlskole og noget, der skal betales ud af min bådopsparing, så jeg har ikke lige helt 25.000 til en båd. Og med det udstyr, jeg gerne vil have en båd, så skal jeg nok op omkring de 40-45, før jeg bliver rigtig glad.
Åh, desværre ikke FIFA-kongen. Hvis jeg havde haft det, så havde jeg haft en så stor båd, at jeg kunne have både kæren og alle enderne med. Og du havde også fået dit eget værelse, FIFA-kongen. Så havde der slet ikke været nogen som helst grund til, at vi sad med sådan en virtuel båd. Den skal der også med, kæren. Den skal der også med. Både ender og hunden. Og katten, ja. Jeg har mødt nogen. Jeg går tit ture på havnene. Jeg har mødt nogen, der har en bådkat, og det synes jeg, det er interessant. Den var mærkelig, fordi de havde ligesom bare lagt sådan en hundekurve op på broen, og så gik den fra båden op og lagde sig i den hundekurve der, og så jeg spurgte dem sådan, hvorfor løber den ikke væk og gør nogle katteting, og det gad den slet ikke, den ville bare gerne lige op og ligge lidt på broen. Så kom den tilbage igen. Ja, det må du, FIFA-kongen. Hvad for en kæledyr har du? Er det din kæreste, du snakker om, FIFA-kongen? Det kan godt være, det var en hundkat. Skal jeg ikke kunne sige. Ja, Emma, ja. Altså, jeg har inviteret Emma med på båden 1000 gange. FIFA-kongen har sagt, at han nok skal lave en konto til Emma, så hun kan komme ind og sige hej på vores båd. Men vi har ikke set hende overhovedet nu. Jeg ved ikke, om FIFA-kongen han ikke har givet at lave en konto til hende alligevel, eller om hun bare ikke synes, at vi er hyggelige nok. Åh, hej til Sena. Amen, altså. Ja, Bur, ja. Kæren, du har simpelthen så mange rigtig, rigtig gode idéer. Er du nu træt igen senere? Har du igen været tidligere op og passe nogle andres børn? Når du skal flytte i dag, når hvor hyggelig senere. Jamen altså, så skal du da ikke... Så skal du da ikke komme på bordet, hvis du er i gang med at flytte. Hvor er du sød, altså. Det var noget genhusning, hvis jeg husker rigtigt. Så fint, Pyllevips. Ikke før tid, bare ny tid senere. Men... Ja, det skal du. men hvis man har travlt med at flytte, så behøver man da ikke at være med på båden. Så kommer der nok en anden dag. Jamen, hvor er du sød, Sena. Det er jeg virkelig glad for, altså. Jeg bliver sgu altid sådan lidt rørt, når I gør de der skøre ting der med Ramster, der sidder på hans båd, eller i hans Tesla, eller Rete, der er ude at cykle med Kasper, og så stadigvæk ser med på streamen, altså. Kian, der går rundt ud i haven sammen med en anden, overfoder anden, mens han stadig er på streamen, altså. Det er simpelthen... Det er så vildt. Det er så vildt.
Ja. Trofaste følgere, ja. Jamen, det er så, så imponerende, altså. Men jeg vil jo ikke anbefale, jeg synes, at du skal hygge dig med dit flyttehalløj og... altså... og ikke være på en båd. Men selvfølgelig er du velkommen. Jeg bliver bare så imponeret. Ja, jamen det er så dejligt, Fifekongen. Det er så dejligt. Og fik senere lige lidt guld af kæren der. Jamen kæren, han er så sød altså. Det er han. Se billedet senere. Alt det brød, han har givet til båderne. Og tak til fuck for follow til Unitones. Åh, jeg ved ikke, om jeg sagde det rigtigt. Unit. Og sådan senere. Og velkommen til Unit. Unicorn. Der, det står der da ikke senere. Der står der ikke unicorn der. Okay, okay. Så jeg kalder dig Uni. Og velkommen bor altså. Jeg ved ikke, hvor meget du har kigget med, eller om du kender streamen, eller om der er nogen andre, der har logget dig herind. Som de jo godt kan finde på, nogle af dem. Men her, der fanger vi stjerner og hygger os. Og sejler lidt båd. Ja, der må I smide en masse krammer til Juni. Ja, det undrer mig ikke, at scenen er lukket. Og så det du gør, det er bare, at du følger lidt med i chatten, hvad de andre de gør, når de hopper efter stjerner og spiller enarmet med 20-knægt og duellerer hinanden og sådan noget. Og så lærer du det på ingen tid. Men det er jeg glad for. Det er jeg super, super glad for. Det er jo noget med, at man kan ikke få nogen som helst bedre reklame end igennem andre mennesker, som er glade. Så da, tusind tak. Og så ved jeg så ikke... jeg ved så ikke, hvad Sena hun har logget med, fordi det som Sena hun gør, det er, at hun kommer herind, og så skriver hun hej, og så går der kvarter, og så sover hun. Jamen det synes jeg gjorde Sena, men jeg kan godt fortælle lidt mere. Nede i bunden af skærmen, Unit, der har du en lille mand, der går frem og tilbage. Og det er din stream-avatar. Og ned under streamen, der har du så sådan en menu, hvor du kan gøre alle mulige ting. Købe andre farver til den og sådan noget, hvis du har guld nok. Og måden man får guld, det er ved, at man fanger nogle stjerner. Og der kom faktisk en stjerne lige der, man så kan fange efter. Og så skal du se dem alle sammen hoppe efter den stjerne. Og så kan du se i chatten, hvad de skriver for at fange stjernen. Go, Sena. Vis, hvordan man fanger stjerne. Og FIFA-kongen er også ny, ja. Kan du ikke huske det senere? Du skal skrive sling 50, eller sling minus 50.
Ja, det bliver også unit. Og der til senere, så fandt hun lige 10 guld. Nogle af stjernerne har mere end, de fleste har 10 guld, men nogle af dem har 25 guld, og nogle har 50, og nogle super sjældne, nogle har 100 guld. Og nogle af dem har en bombe indeni, og nogle af dem har en battle royale. Ja, det kan da godt. Vi kan da godt lige tage en battle royale for at fejre unit er kommet med ombord. Det synes jeg. Ja, så siger jeg bare held og lykke til alle. Har jeg forklaret det godt nok senere? Godt, det er jeg glad for. Og så tillykke til Stump. 50 guld til dig. Og så imens vi leger med dem unit, så sejler vi jo så... Ja, nu er vi lige blevet færdige med at sejle Danmark rundt jo. Så vi er på vej lidt ned over Tyskland. Og ja, hvad mere skal jeg forklare? Der er et billede lige nu af en and på streamen, og det er Kæren, der har givet os alle sammen på båden, også dig. Den der sådan fine, fine bådeand, og den er en ægte levende and, der bor hjemme ved Kæren. Og se, hvor forkælet den er, den har en masse brød liggende lige foran sig, der kun er til den. Og senere blev til en Kirby igen. Så var hun træt af hendes lilla i hår. Og så held og lykke til senere. Ja, lige præcis. Du skal lige vente det der minut eller sådan noget der senere, før man må gøre det igen. Nå, skal vi se unit lave et hop? Sådan. Og ja, så kan du skrive udråbstegn gold, så kan du se, hvor mange guld du har. Det er sådan lidt, holde lidt styr på, hvor mange guld man har, hvis man skal lave dueller mod de andre og sådan noget.
Ja, der kan du bare se senere. 348 guld. Og igen nede under streamen, så er der sådan noget, hvor du kan finde med leaderboards, hvem der har givet flest krammer til de andre, og hvem der har flest guld, og ja, alt muligt spændende. Ja, rap. Åh, oh, FIFA-kongen, har du kun 60 guld tilbage? Hvad har du brugt alt det guld på? Men ja, og der er en stjerne, man kan fange nu. Yes. Og ja, så kan man gøre det der udråbstegn jump, men hvis man gør det der, hvor man skriver udråbstegn sling, så skyder den sig ligesom sidelæns, så er det lidt nemmere at fange den. Ja, se kæren der. Og godt fanget kæren. Åh, sødt FIFA-kongen. Så fik du lige 60 guld af FIFA-kongen. Sådan. Det er sådan noget, vi kan her på båden, og bare hygge rundt og være søde ved hinanden. Jeg ved ikke, vi kan da spørge, kæren snakker båden meget, rapper den meget? Okay, så vi har en meget stille båd, Anne. Ja, vi har alle sammen været nye og fået masser af krammer og alt muligt andet. Og ja, så skal jeg også sige, at der er sådan en Discord. Jeg ved ikke, den er nede under streamen, ellers kommer den nogle gange i chatten, hvor man også kan gå ind og smide nogle billeder, så ligger vi, hvis du har et eller andet, du laver i dag, du synes, der er spændende, unit, eller et eller andet, du synes, vi lige skal se, så smid det op på Discorden, så ligger vi det op på streamen. Ej, FIFA-kongen, jeg tror, vi er blevet enige om, at man kan spise anden hele året rundt. Og båden bliver slet ikke spist, fordi at den skal lave flere ender, som skal spises. Ej, hvad? Så det glæder vi os til, Unit, at du smider et eller andet billede på Discorden. Det kan være en selfie, det kan være... Abelsina, du er gået glip af den grusomste historie, altså. Ja, nu tør jeg næsten ikke at fortælle historien. Jeg ved, at du kan huske det, for jeg ved, at du likede den inde på Discorden, at Kieran han lagde nogle ællinger op, og jeg sagde ællinger den her gang her. og de er blevet spist. De er blevet spist, de små ællinger. Der har været en rovfugl forbi og spist dem. Ja. Jo, det er en sand historie. Jeg spurgte jo bare Kieran, om vi ikke måtte få et billede mere af de små søde ællinger. Det sagde jeg ikke, jeg vrøvlede, men det var det, jeg mente, af de små søde ællinger. Og så fortalte Kieran, at der har desværre været en rovfugl og spist dem. Ja. Jeg tror ikke Kieran han vil, jeg tror ikke Kieran han vil spise ællinger. Jeg tror der er for lidt kød på. Ja, eller pyllevips. Nok mere pyllevips.
Det hjælper senere med, det der med, at Unit lige skal på Discorden og sende et eller andet fjollet. Og så skål! Og godt fanget senere. Held og lykke med det senere. Og ja, det er altså dit ansvar, når det er dig, der lokker folk herind. Så må du også lige hjælpe dem. Jamen, du har også bare de dage der, hvor du vinder hele tiden senere. Du har godt nok haft nogle heldige dage. Ærgerlig CBL, og velkommen til CBL. Ja, hallo. Hvordan gik det med Redes tur, som ikke var til Mads Byparken? Er hun glad og tilfreds? Det er jeg glad for. Jeg ved ikke rammer om sådan noget, men jeg håber at resultater er alle glade og sådan noget. Ja. Håber Rete er glad. Nå ja, okay. Jamen så, ja. Så ser jeg, om jeg husker at spørge med nu. Thank you.
Og så kom der en ny stjerne. Så må vi lige se Units talenter nu. Tæt på, tæt på, Unit. Meget tæt på. Og godt lavet, Sena. Lige foran. Den skulle Unit ikke have. Så held og lykke til dig senere. Så håber jeg, at du vinder noget den her gang her. Nej. Ja, så må du sidde der lidt. Så kan jeg da lige hjælpe senere med at blære sig lidt. Sådan. Så kan du se, Unit. Så har vi simpelthen gaffatapet senere fast til båden. Det gør hun, det gør hun. Vi har også den anden side af båden, hvor vi har sådan en, du ved, hvis motoren eller sejlene går i stykker, så skal man jo kunne padle sig selv i land. Der har vi sådan lidt padleudstyr herover, så man lige kan ro i land, hvis det skulle være. Okay, Sena. Det gør vi lige. Du vil have forsejlet til at være rødt. Gør vi lige. Sådan. Ja, sådan. Tak for den scene. Og tusind tak for bits. Tusind tak for bits. I er så vilde nogle gange, altså. Jamen, den skulle vi da have. Det skulle vi da. Og skål.
Og selvfølgelig, Unit, det der måske, har vi måske lidt glemt at introducere dig for. Løgne. Nogen kast løg. Alle kast løg, kan jeg også sige. Jeg kaster også nogle løg. Jeg kaster et savlende løg. Et savlende hvidløg. Sådan. Og tak for den scene. Ja, så kom der løg. Se alle de løg der, Unit. Og en ny stjerne, man kan hoppe efter. Okay, Sena. Det gør vi da bare lige, altså. Så jeg kan huske, hvordan man gør det. Så man... Jo, der. Så får I lige et par minutter. Og så Dankian. Og der kan man se, der kan man simpelthen hoppe op på alle dem der, hvis man er dygtig nok. Ja. Ja, nej tak. Nej, men det er også mere Poxy og Emil og sådan nogen, som, som virkelig, du ved, gerne vil have noget konkurrence. Så, så har de fået sådan en hel bane der, de kan hoppe på. Og selvfølgelig så er de usynlige. Så når folk bruger løg på at købe den, du købte der, så smider jeg den lige op et par minutter, og så... Så må man jo kunne huske, hvor den er henne. De vil gerne have det svært, så de fik det svært. Så har de noget at blære sig med. Men jeg tror ikke, der er nogen, der har været mere end to op endnu. Og så tror jeg, at der var over et minut der i hvert fald, hvor man kunne se banen. Så. Thank you.
Nå, skal jeg lige smide en stjerne? Eller to? Så er der nogle stjerner, man kan hoppe efter. Men senere, jeg gør det jo for, at Unit skal prøve at fange stjernen, altså. Ja, så er der en godt fanget senere. Og så kommer pyllevæps også. Og tæt på pylle. Virkede den ikke for dig, Unit? Nogle gange så driller den. Og godt fanget pylle. Det kan godt være, at den ikke virkede. Jeg så ikke, om den virkede for dig der, Unit. Nogle gange er den bare lidt dum. Nå, skal vi køre over tid i dag? Nogen der stemmer for, nogen der stemmer imod. Ja da, siger Kieran. Det synes jeg også, du skal, Unit. Elsker når folk de kravler ned i båden og lige hygger sig lidt med et eller andet. Og det er helt i orden, Pylle. Glad for, at du kiggede med. Super imponeret over, at du gør så mange ting for at være med på streamen, altså. Jamen, okay, det er fint nok. Så tager vi overtid i dag. Men så skal jeg altså også lige have lov til at kravle ned i båden og tisse, og det vil sige, at jeg skal udnævne lige et minut. Vi skal finde ud af, hvem der skal være kaptajnen den her gang her, så. Skal den nyeste mand på båden være kaptajnen lidt? Det synes du slet ikke er farligt senere. Men okay fint. Senere får sin vilje. Jeg tror det kan for tit, men okay fint. Unit er kaptajnen de næste par minutter. Håber Unit passer godt på jer.
Så er jeg tilbage igen, og jeg håber, at Juni har passet rigtig godt på jer. Og der er blevet uddelt nogle krammer, og man altså. Og en ny stjerne, man kan hoppe efter. Og skål!
Og den var der slet ikke nogen, der fik den stjerne. Og så faldt Sena i søvn. Og vi har slet ikke set Rete i dag, altså. Nå, men altså. Og en ny stjerne, man kan hoppe efter.
Så lader jeg dig bare lige high-roller en gang. Er det der bare igen, altså? Så, den. Og en stjerne, man kan hoppe efter.
opdaterer lige CV1 en gang. Og en ny stjerne, man kan hoppe efter, altså. Det er så fint, FIFA Kongen. Jeg skal snart have fundet en ny musik. Vi har kørt, den har kørt lang tid, den der i mange, mange streams har den der kørt i baggrunden. Jeg skal snart have fundet en anden, men dejligt. Dejligt, FIFA Kongen. Han er altid med. Vi er på en båd. Hvad vil vi gøre, altså? Vi kan ikke andet end bare hygge os. Så endelig.
Nå, men så har vi også kørt en halv time over tid. Så jeg må hellere finde os en eller anden, vi kan rate os over til. Det er du sgu ikke tilfreds med, hva' Kian? Nej. Jamen, jeg skal jo alle mulige ting, altså. Skal udenfor i det gode vejr lidt. Jeg skal have lavet noget lidt træning. Jeg skal have noget mad. Altså, jeg kun spist morgenmad. Det er mange timer siden. Klokken 2 i dag, kan jeg godt. Hvad skal du klokken 2 da? Jamen, ja. Ja. Jamen, jeg tror, det er så fint, fordi at jeg skal brænde lidt ukrudt, og jeg skal alle mulige ting, altså. Men jeg er super, super glad for, at du synes, at jeg skal blive ved, Kian. Der er en, der hedder Knud285, der spiller Call of Duty Modern Warfare og har 2 viewers. Så skal vi ikke bare være super søde mod det menneske? Det synes jeg næsten, vi skal prøve, altså. Så parkerer jeg en båd her, og jeg glæder mig virkelig til at høre mere om den båd der, Kian. Det gør jeg. Og selvfølgelig altid nyt om anden. Så opretter jeg et raid. Så siger jeg tusind tak for i dag, altså. Tusind tak, fordi at I kiggede med, og tusind tak for alle de abonnementer og bits, og jamen, I er simpelthen så vilde, altså. Nu er der 2 stjerner, så skal du næsten lige have en chance, Kian. Der er vist lige et minuts tid. Sådan, Kian. 10 guld. Og sådan. Ja, nu skal vi videre senere. Jeg skal alle mulige ting. Du sover. Men tak fordi at du tog Unit med ind og siger hej og nye follower, og tusind tak for bits og abonnementer og altså ja, det ved du godt, men jeg skal alle mulige ting senere. Som ikke er at sidde foran en computer. Og Kian sagde det samme. Brokker jer. Næste uge, den bliver lidt svær for mig. Jeg ved ikke, jeg skal nok prøve at opdatere, måske skrive ind på Discord eller noget, men i hvert fald, tusind tak for i dag, tusind tak for bits, abonnementer og alt, og I er så vilde, altså, så glad for, at I gider være med, så vi ses næste uge.